Det var desværre en forkert band, der blev kaldt i bur til at starte med en lidt ærgerlig start, men vi har sådan en anden kæmper, det er Nick Ingeby, som kommer i bur nu fra et sundt pre-fight. Og Nick, som vi ser her, han er 28 år gammel. Han kæmper i mellemvægtsklassen 83,9 kilo, og han kommer altså med to nederlag i bagagen. Men derfor ikke sagt, at han ikke kommer for at klar til at kæmpe i aften, for han selvfølgelig vil gøre alt, hvad han kan for at få den første sejr på sit rekordliste. Jeg blev også helt nervøs, Nick, det skal jeg lige indrømme, fordi det var jo ikke, vi godt vidste, at der skulle komme ind her, men der kan jo være sket noget uden opvarmning, der kan være nogen, der har fået en skade, der kan være alt muligt, det er heldigvis ikke tilfældet, det var bare en fejlmelding fra Mr. Pay-Per-View. Så lad os nu glæde os til den her kamp, altså Nick Ingeby, Frederikssund, free fight. Med en flot lille tatovering på brystet, der fejler, så han er klar. Og han skal op mod fra CSA, Kasper Christensen. Ja, og jeg synes, jeg har set Kasper kæmpe før, men jeg må indrømme, at jeg har ikke den store info om Kasper, udover han kommer fra en rigtig dygtig København-klub, der hedder CSA. Og der er mange dygtige kæmper i den klub, og jeg er heller ikke kun i tvivl om, at Kasper han er en dygtig dreng, der kommer for at give glas i aften. Så lad os se, når han kommer på ud, hvad det er, vi får ind. Og det klassiske næsten ritual, eller det er jo ikke bare et ritual, det er jo det, der skal ske. Alle skal godkendes, før de får adgang til buret. Ja. Og et par farverige shorts. Så får vi altså lukket burdøren, og så er vi klar til første omgang. Og dem er der tre af. Tre gange tre minutter skal de igennem. Det er noget af et tempo, det ligger ud i. God start her, Kasper. Kan han passe på, at han ikke får fanget hovedet her, Kasper. Nick har der sådan lidt den ene arm ind under hagen, men han får passeret nu og kommer til side control. Så ligger han altså i en rigtig dominant position, hvor han nemt kan fange en arm og begynde at få gå efter noget crucifix og få slået herfra. Se, der får han fanget den ene arm med benene. Det gør altså, at Nick ikke har mulighed for at tage nogen parader op og forsvare hovedet. Og så kommer slagene som... Lige præcis. Det er Nick, han nu ligger på bunden. Han har fået fanget sin arm bag Kaspers ene arm. Og har den anden arm mellem benene. Det gør altså, han ligger det, man kalder crucifix-positionen. Hvor det er rigtig svært at forsvare sig selv. Flot start, Kasper. Men også flot forsvaret Nick her, der får skabt lidt afstand. Men ender desværre i samme position en gang til. Og selvfølgelig er der ikke så meget bund i de slag der, men der er mange af dem, og de sætter jo altså sine spor. Det gør det altså. Det er en rigtig, rigtig, rigtig ubehagelig position at ligge i. Det er altså et spørgsmål om tid, før dommeren han vælger at stoppe det her, hvis det er, han ikke får sin arm ud og får forsvaret sig. Men så længe han bliver ved med at kæmpe, så forsvarer han sig. Men dommeren er meget tæt på at have lyst til at bryde ind her, kan jeg godt se. Ja, nu kommer der noget mere saft. Det er altså det er en af de mest ubehagelige positioner at ligge i, fordi man kan stort set næsten ikke gøre så meget, hvis ikke man får sin arm ud, og den bliver stoppet. Ja, det er fair nok. Ja, det er det. Det er fair nok. Der er, han tager jo imod 50 slag. 50 u- u- der bare sidder.
Og man kan sige, selvom Nick ikke er et sted, hvor han er ude eller føler sig rystet eller noget andet, så er det stadig et spørgsmål at passe på kæmperne og deres sikkerhed. Og da han ikke rigtig kommer ud af positionen, så vælger dommeren at stoppe kampen helt korrekt efter regelsættet. Så en TKO-sejr til Kasper Christensen for CSA. En flot dominant position og en flot sejr. Desværre også det tredje nederlag til Nick Ingeby her, men ikke en kamp, jeg synes, der skal tage noget fra med den grund. Og Nick Ingeby bliver selvfølgelig lige tilset deroppe, men han er oppe og klar. Mine damer og herrer, vi skal ud og vinde med os selv. Vinder vi af referee stop contest under ground and pound.